Hej, velkommen til den her super fede unboxing. First af, men her er der 4K disk, tysk steelbook. Sprætter lige op, eller sprætter foliet op. Kortet er sat fast med en gang klister. Jeg har ikke set filmen endnu, så aner ikke, om der er afsløring her bagpå. Men der er i hvert fald en mand. En booklet inde i coveret. Og to disk, Blu-ray, 4K. Og så en masse info på tysk. Sehr schön. Og når man har læst den, smider man over til siden. To disk. Og så laver vi lige et cut her, fordi at, jeg er bange for at brække disken. Så lad os bare lige få dem ud. Hokus pokus. Sådan der. Indersiden af steelbooken og disken på hovedet og den rigtige vej. Og det var 4K'en. Og Blu-ray'en. Og der er lidt info her. Hvis I kan se det. Yes, så tager vi X. Og Steelbook. Tysk. Super fed unboxing, her er den. Forsiden er den super fede Steelbook. Bagsiden, eller det er et kort derinde i. Men prøv at pille det folie af, hvis jeg kan. Det går ikke så godt. Der. Det skal bare flås af. Flået af. Sådan der. Den er så heldigvis ikke klisterfast. Så den kan vi bare smide ud. Eller gemme. Hvad ved du? Bagsiden. Der er cover til nogle af udgaverne. Ingen booklet. To disk. Det er svært at se, hvad der er her. På indersiden. Fire K-disken. Og Blu-ray. Og så kan den klappe sammen. Yes, det var alt for den her super fede unboxing. Og som en lille bonus kan du få lov til at se coveret indvendigt en gang til på Men. Hej.